Vi begynder at nærme os den første fotosession, som vi holder her. Som vi skal lave for Frederikssund Familiesvøm. Og jeg er lige i gang med at rydde op herude i selve bilen, så jeg har plads og fjerner alle mine fucking underbukser og min fucking skjorte og min golfkølle, som jeg napper for en golfklub. Fandme nice. Så der er plads til alt fotoudstyret, så burde vi gerne være kørende. Og et takter fucking tonespil. Epic. Lad os prøve at gøre det. Vi lige været til fotosession, og jeg er sådan set kommet hjem fra det. Og jeg synes faktisk, det er gået skidehamrende godt. Ud for de 450 billeder, vi har taget, er det kommet ud fra 5 henvendelser af mennesker, som jeg har søgt igennem Facebook. Og jeg synes, det er sindssygt fedt. Det gør faktisk, at vi når et større og bedre resultat ude fra vores altså ude fra selve svømmehallen, fordi vi skal brande den her svømmehal, fordi de er sådan set nået på en lavpunkt. Det synes jeg faktisk skide godt. Så jeg siger rigtig meget tak til Frederikssund Familiesvøm, som har været med til at gøre, at vi kan få lov til at låne den her svømmehal, den her halv time. Så vil jeg gerne sige tak til de folk, som er med til at få Somania 30 minutters benspænd. Og så håber jeg på, at resten af folk de følger med på Facebook, Twitter, Stjernkvist 5. Og så sørger jeg for, at der vil sætte nogle flere arrangementer op, så vi kan sørge for, at vi kan få lavet det her. Til gengæld et frivilligt arrangement, men på en måde, så alle får noget ud af det. Alle får det gavnet. Og dem, der har med i dag, de har noget, de kan putte på deres portfolio, og det er sindssygt fedt, fordi mange af de billeder, som bliver taget i dag, de kommer til at blive brugt på hjemmesiden. Så jeg vil gerne sige tak, og tak til alle de andre. Ha' en god aften.